I denne her video, der vil jeg gerne lige vise, hvordan man egentlig samler vores SupSocker, når man har modtaget det. Du får 2 bænke, som man kommer til at sidde på. Så får du de 2 sider og en top, og så får du nogle klemmer her, som man kan bruge til at sætte bænkene fast på bordene. Men nu samler jeg dem lige. Sætter en side her, så tager vi topnettet hen. Her der er ligesom sådan nogle klikkemekanismer, man lige kan sætte ind i. Vi sætter en ind denne her side. Tager vi den anden side her, sætter en ind i den også. Så har vi den ene side, så ruller vi hele nettet ud her, som ligesom kommer til at blive toppen af vores SupSockerbord. Lægger denne her side og klikker ind i den sidste side her. Det her net, det vil vi gerne have sidder lidt bedre fast. Så er der ligesom noget velcro hernede i toppen, som I kan sætte på, så nettet bliver strammet helt ud. Der er lige 4 hjørner, man kan sætte på. Og så har vi selve siderne. Der synes jeg selv, at det er lettest at starte på midten her, og så ligesom bare glatte den hele vejen ud. Så har vi ligesom samlet selve rammen af spillet. Nu skal vi have monteret de her bænke. Der sætter jeg en bænk i hver side. Det er så her, vi skal bruge de her klemmer, som følger med. Så sætter jeg den ene side heroppe i toppen af bænken, og så klemmer jeg den ligesom bare ind på selve rammen her. Og det gør jeg i alle 4 sider. Sætter toppen på her, og sætter den der. Nu har vi faktisk samlet vores SupSockerbord, så nu er det faktisk klar. Nu er det ligesom lukket af på alle sider, og bolden burde ikke kunne ryge ud. Så er vi klar til at smide bolden ind i, og så sætter man sig bare ind og er klar til at spille. Når I er færdige, så skal I jo sådan set bare gøre det modsatte af det, vi lige har gjort. Så folder vi det ud igen, for at det er lettere at have med at gøre, når I skal i gang med transporten. Jeg klikker alle de her klemmer af, så vi ligesom kan tage bænkene for sig selv, og der er det jo vigtigt, at I ikke smider de her klemmer væk. Så har vi bænkene her. Vi har de 4 klemmer. Og så skal vi bare have hævet toppen af her igen, så den ikke fylder lige så meget. Så stiller jeg den faktisk bare op her. Hiver helt velcroen af. Det var den ene side, og det var den anden side. Så tager jeg først heroppe i toppen, ligesom vi har klikket de her på. Så kan I ligesom se, det er de her knapper, vi trykker ind. Trykker jeg den ind, hiver den af toppen. Samme gør jeg så også herover. Og så lader jeg selve stangen på toppen her blive ind i, og så ruller jeg det bare lige sammen. Så den er lidt lettere at have med under transport. Så klikker jeg den ene side helt af, så klikker jeg den anden side helt af. Så har vi altså afmonteret hele vores SupSockerspil, og nu er det altså klar til lidt lettere transport i bilen. God fornøjelse.